Som tillidsvalgt, der skal du spørge ind til, hvad er ledelsens langsigtede mål med Lean? Fordi ofte der ser vi nogle arbejdspladser indføre Lean med et meget kortsigtet mål og opnår nogle hurtige gevinster, men så går gassen af ballonen, og så får vi altså nogle meget frustrerede medarbejdere, som har svært ved at komme videre i det her. Hvad skal vi så med Lean? Lean skal være langsigtet, og det skal tillidsvalgte forpligte ledelsen på, at det er. Der er nogle ledere, der tror, at Lean det er ligesom de gamle rationaliseringsprojekter. Altså, at det er ledelsen, der går ud og kigger på arbejdet, reflekterer over, hvordan man kunne gøre det anderledes, og så laver en ny plan. Og så er det medarbejderne, der sådan set bare har ansvaret for at gøre arbejdet på nye måder. Men det er det ikke. Det er afgørende, at tillidsvalgte de ved, at Lean netop handler om, at det er medarbejderne, der er med til at kigge på, hvordan vi udfører arbejdet. Det er medarbejderne, der er med til at tænke over, hvordan kan vi gøre det på andre måder. Og det er medarbejderne, der er med til at lave den nye plan for arbejdet. Og så er det selvfølgelig også medarbejderne, der laver arbejdet. Lean, det er noget, man skal holde ved lige. Altså man skal blive ved med at holde fokus på, hvordan er det, vi gør det, og hvordan kan vi gøre Lean bedre. Der kan de skriftlige aftaler også være med til at støtte de tillidsvalgte i det, fordi så har vi noget, vi tager udgangspunkt i og løbende reviderer undervejs. Så gør de skriftlige aftaler jo også det, at det undgår, at Lean bliver personbåret, altså at det er en leder, som har båret projektet igennem og ved, hvordan vi gør. Hvis nu den leder pludselig skal hen i en anden afdeling af arbejde, så forsvinder viden om Lean jo med ham eller hende. Så derfor så kan det være en rigtig god idé at have et stykke papir, så vi har noget, vi er enige om. Nogle arbejdspladser, når de indfører Lean, så har de det, der kaldes Kaizen-møder, hvor man står og kommer med gode forslag til, hvordan arbejdsprocessen kan gøres bedre. Det er ikke alle medarbejdere, der synes, det er lige sjovt at komme i fokus med sit eget forslag. Og der er der eksempel på, at det er den tillidsvalgte, som går ind og præsenterer forslaget for medarbejderne, sådan at det er den tillidsvalgte, der er i fokus og ikke medarbejderne. Og dermed forslaget, der kommer mere i fokus frem for, hvem det er, der stiller det.